Hej og velkommen. Jeg vil lige snakke lidt omkring at lave sin egen rank flash. Helt basis, lave den ud af hvad man lige har ved hånden, for at gøre det mest billigt. Især den her, den koster, det er en dyre ende i forhold til mit budget, ikke? Og jeg vil egentlig gerne lave nogle billeder med ring flash, men ja, jeg tænkte det kunne gøres billigere. Jeg har set mange folk på nettet gøre det billigere. Men simpelthen en dagligdags ting, tænkte det må jeg simpelthen prøve. Så har jeg lavet sådan en prototype, og der kom rimelig meget sådan snak om den, så nu har jeg tænkt mig så at lave en plan, så I andre også kan se, hvordan det skal laves. Så I har en idé. I kan selvfølgelig bygge videre på den, hvis det er, men I får en idé af, hvordan det skal bygges op, hvordan jeg i hvert fald har bygget min, ikke? Hovedsageligt lavet i pap. Pap og gaffatape, det kommer man langt med. Men lige den tegning I ser her, det er simpelthen de mål jeg har valgt at lave på min. Min den passer til en Canon 500D med en Nissan Flash. Det kan selvfølgelig variere fra kamera til kamera, de mål som er på. Der er nogle flash måske sidder højere og lavere, men det vil jeg så mere, det er så op til jer selv at måske lige måle fra objektiv til flash, hvor højt der er, så I får en idé af, hvor meget ekstra eller mindre der skal på. Men i hvert fald tegningen her kommer op og ligger ved siden af videoen her, så I kan se den i fuld størrelse. Som sagt, alt der skal bruges: papkasse, stagnol, flash, måske eventuelt et paprør, det gør det lidt nemmere at have i midten, og så et lille spejl, og det er sådan set det. Så er det ellers bare at gå i gang, tegne. Læg ud med at tegne selve ringflashen, selve det runde på pappet. Hold fingeren på midten, og så bare kuglepen måle ud, og så køre rundt i cirkler, så du får en lige cirkel. Derfra skal det så op og tegne toppen derop. Det er selve hovedet, som sidder på flashen, som du simpelthen bare måler ud, og så tegner op. Senere hen, så skal du så lave selve den, kanten på den runde flash, og det er simpelthen bare lige måle 80x40, 80x4, og så klip den ud. Det er den der skal være kanten om, ikke? Så har vi røret, som du også har måske, ellers så skal du lave den selv, det kan også en mulighed, men simpelthen bare skære den ud, og så det er der hvor objektivet skal gå igennem, og så er den faktisk klar. Det er lidt hurtigt, og det er simpelthen de dele du har lige nu. Du kan se den der lille trekantede, eller det er den ikke engang, det er en 1, 3, 4, 5, 6 sekskantede. Det er den der skal holde spejlet, og så har du ellers resten af delene til den. Derfra så laver du lige et lille snit ind i den nederste del af ringflashen der, og det er simpelthen det der som skal lede flashen ned i selve cirklen, og dermed give effekten af at lyset bliver spredt mere. Du tager den øverste del og taper rundt om din flash, så du får en idé om hvor meget, om du har fået nok pop med til din flash, og ellers så må du skal lige måle efter, hvis det endelig er. Når det er gjort, så tager du den der sekskant, stadigvæk sekskant, og folder i hjørnerne, og så sætter du simpelthen spejlet ind på, for at se om det er bredt nok, det spejl du har, som du kan se her. Og det er så der, når du skyder den ind i, så vil flashen simpelthen skyde ind i spejlet og skyde lige ned i cirklen dernede, hvor det så giver den ønskede effekt faktisk af lyset. Du kan se den her, hvordan det egentlig kommer til at se ud. Lige i starten har jeg simpelthen bare lige givet den en smule almindelig tape, men det er mere for at se om delene passer sammen, eller om jeg skulle justere dem, så jeg ikke har gaffetapet hele meget ind, og så skal jeg starte forfra. Og så kommer spejlet simpelthen til at sidde inde i selve kassen derinde. Du kan selvfølgelig tage den ud senere, eller tage den ud nu, fordi du skal gaffetape det. Det gør lidt nemmere at tage spejlet ud, og så begynde at gaffetape. Sådan skal den simpelthen komme til at se ud, når du har alle delene samlet. Ringen, den ydre kant der. Det er nemmere, hvis du lige sådan bøjer den rundt, gør den rund, så passer den bedre på, og så lige giver den lidt tape i toppen der. Og det er simpelthen, den længde den har, den er lidt længere nemlig, men det er simpelthen for at få den op og ramme kanten derop, og så lige give den noget tape for ligesom at forstærke kanten, så den ikke bare hænger og blafrer ud i luften.
og så simpelthen smække røret ind på midten af ringflashen, for at du kan se, om det hele passer, og så er det simpelthen op på kameraet, og så se, om det fungerer. Og det kan du se her, allerede her får du en tydelig effekt på at se, at flashen bliver skudt ned i ringen, som den skal. Og så er det simpelthen fair and square at gå i gang med at gaffatape. Det er nok den proces, der faktisk tager mest til at gaffatape det hele. Men ja, ellers, altså det tog cirka 2 timer for mig at lave, 2-3 timer at lave sådan en her. Men nu skulle jeg også tage et billede imens, så 1,5 time, 2 timer, så har du en ringflash. Simpelthen gå i gang med at gaffatape alt, hvad der er. Det hele skal gaffatapes, simpelthen fordi at gaffatapen er nok det, der holder den mest stabil op. Både indeni skal den også gaffatapes. Det er simpelthen så den holder bedre, vil jeg sige. Både flashmæssigt. Selvfølgelig senere hen i processen, hvis du synes det var for lidt, så kan du give den noget mere. Det er op til dig selv. Når det hele er gaffatapet, så skal der stagnol ind i. Her har jeg brugt også gaffatape, bare ligesom vendt det om, så det bliver til dobbeltklæbende. Du kan selv, om du vil lime det, eller du vil bruge dobbeltklæbende. Og så er det simpelthen bare smide stagnol ned i. Alle leder og kanter du kan få det ned i, jo mere, jo bedre lys kommer der ud af det. Det skal så lige siges, du skal vende ud den blanke side ud af, og ikke den matte side ud af, for ellers så får du ikke det samme ønskede effekt. Dertil har jeg så lavet sådan en stjerne ring flash, som gør, at når du tager billeder af folk, så får du ligesom sådan et stjerner i øjnene eller solbrillerne, som jeg synes er en lidt sjovere effekt. Den giver stadig det samme lys, som den vil gøre uden, men jeg synes det er lidt en federe effekt. Jeg har så til gengæld på den her udgave, det havde jeg ikke på den gamle, der har jeg smidt bagpapir ind i kanten der, for at give den lidt blødere lys. Det synes jeg kunne være lidt, måske en, og så simpelthen bare få et blødere lys ud af det. Og så smide flashen, den der stjerneflash ovenpå, og så smække noget gaffatape på siderne, for det så er der mulighed at tage den af senere hen, hvis man skal bare bruge den uden den effekt, fordi den giver virkelig et godt lys, det gør den. Her er den selvfølgelig lige med, så I kan se effekten af det. Det er på lavt blus, så I lige kan se det hele, men ellers giver den rimelig smæk på lys, det gør den. Og I får effekten af det her, hvor der er så uden, ikke? Og I kan se, at lyset bliver virkelig kørt rundt i hele ringen. Og derved synes jeg selv, at vi har opnået det resultat, som vi skal. Det er en almindelig flash på pap. Hvilket du kan se her. Det her det er taget med normal flash. Med sådan medium blus på, og du får virkelig smasket lyset lige i hovedet på personen. Og det giver sådan det bleg, ikke? Og det er et område, som er meget, meget belyst, hvor der resten af det er ikke rigtigt. Det er sådan mørkt, ikke? Samme indstillinger, samme person, samme sted, det står på stativ, taget med ringflash. Du får et meget blødere lys, du får et lys, som er over det hele. Jeg synes simpelthen, det er resultat værd, når man tænker på, at man selv har lavet den, ikke? Men altså, ja, det var sådan set det. Håber I får noget ud af det, og får prøvet jer frem og lavet noget. Jeg vil meget gerne se jer spillere, hvis det er. Så har jeg måske nogle idéer til noget, man kunne lave senere hen. Lidt forbedringer på den. Men kig en gang på siden. Tjek mig ud på Facebook. Håber I får en god tur med det. Ses.